Velkommen til Louis Nielsens påskeevent. Så har I alle sammen fundet et. Det var super flot. Så er det et spørgsmål, om der er en af jer, der har været så heldig, at der ligger en brille derinde i. Hvis der er det, så er der en præmie til vedkommende. Kan I prøve at åbne herovre og se, om der er? Der var ikke noget der. Herovre. Har vi noget herovre? Nej, Henrik. Hvad med dig? Henrik. Er vi så heldige her? Ja! Super. Tillykke med det. Du har vundet et påskeæg. Hvad synes du om Louis Nielsen? Jeg synes, det er en rigtig god butik, og når man træder ind, er det rigtig dejligt, og ellers er det en rigtig hyggelig butik. Hvad synes du om deres briller og kontaktlinser? Jeg synes, deres kontaktlinser er rigtig gode. De bliver ikke sådan tørre, og de er nemme at tage på.